Hallo alle sammen. Så er der tredje episode af Hunger Games. Den her map tror jeg har prøvet før. Men lad os nu se. Ej, hvor den ligger. Jeg må også undskylde, hvis den ligger lidt meget. Det er video recording program er ikke så godt. Jeg skal lige have fundet et bedre et. Er der overhovedet noget herude? Ja, der var søvlæg. Der. Shit. En diamond. Fuck. Shit. Okay. Fuck, det går lort til. De er okay. Seriøst. Dårlig er jeg lige til de åkander i dag. Der er selvfølgelig nogen, der har taget den, men prøv bare lige at kigge. What? Er der ikke nogen, der har taget den? Fuck, jeg er heldig. Så er der nok heller ikke nogen herude. Nej. Nu skal jeg finde på. Helvede. Så her. Skal lige se, om der er noget heroppe. Det er der også. Typisk. Så er der ikke en skid. Glem det. Skal vi ikke tage den? Okay. Jeg vil gerne have med noget på kugle, men nok sige. Stik kan man bruge. Okay. Der. Så skal jeg derover. Hvad fanden? Hvad er filen kommet der? Okay. Fuck ud. Hvor er nieren? Var der næsten? Seriously? Okay, fuck, det er klart det der. Det er nærmest umuligt at komme derop. Så når jeg kommer derop, er det sikkert ikke en skid. Sådan er det altid. Ellers har der bare en diamond.
Okay, det gider jeg fandme ikke. Kiste, den er også taget. Nej. Det går lov til. Kan jeg bare ikke det der med åkander. Eller selv. Søst. Men jeg overlevede noget tid, det er da noget i det mindste. Udover så jeg bare ikke ved, hvor jeg skal gå hen. Okay, nu. Ha! Og jeg må undskylde musik i baggrunden, jeg ved godt, om min mikrofon tager det. Men jeg er i hvert fald ikke slået. Min computer er heller ikke lige den bedste gamer-computer, så det må jeg leve med. Men jeg vil sige, ofte er det bare det mest serverlag. Jeg også snart kunne finde en diamond, så jeg kan lave mig noget pis. Hvad skal jeg så herfor? Wow, så kan jeg komme herud. Totalt fedt. Til at smide den der. Det er lige meget. Grab det. Nej, så er der fandme deathmatch. Lol. Jeg var gået rundt og troede, at der var sygt mange tilbage, men pis. Jeg blev flækket for sygt. Jeg tror jeg bare smider med diamond. De får ikke tid til at lave diamond sword. Please sig, det er ikke nogen vildhed. Okay. Jeg går efter killer zone. Vi tager de bedste først. Hvorfor fanden kunne jeg ikke ramme? Selvfølgelig. Nå, det var det alt for denne gang. Vi ses.